debattere det. Hvad? Til næste sommer, for jeg mærker mere end 15 tommer. Ja, og det er så vigtigt for mig, at min efterkommer kommer fra en slægt af konger. Vidt, måske en smule beskidt. Jeg vil give dig mit ord, fordi jeg stoler på dit. Ja, kort sagt, jeg kunne være rolig på dit. Du kan synge en duet, jeg synger solo for tit. Du sagde, hey, turen starter her. Jeg virkelig skal være det. Jeg kan ikke klare det mere, for hun vil have smagen af champagne. 2 billetter til Rio, vågner op i Chicago til pandekager med sirup. Og så 2 af mine laner, duften af en kubaner. Flyvende som tukaner, jeg er meget mere end du aner for. Hilsen fra hendes kammerat, den er mig. Hun tager min hånd og siger, denne vej. Yeah! What? I hører, hvad jeg siger, når jeg siger, vi skal gå nogle steder fra. For alle de også. We're just friends. Der er 3. Nej, Stinger. Nej, ja, der var ingen, der brugte shotgun. Jeg ved ikke, hvad der dobbelt. Bare fint. Så gør ikke nogen af dem engang. Jeg har bare løbet af. Jeg kan godt mærke, at vi giver allerede tabt for det. Det der... Så du det der? Corner the whole time.